Jeg er sygeplejerske. Jeg er ergoterapeut. Jeg er børnesygeplejerske. Jeg er intensivsygeplejerske. Hvert år springer en god håndfuld veluddannede voksne ud som senetensbehandlere i disse smukke omgivelser på Ejbygård. At vi fra dag 1, det første kursus vi var, der kunne vi faktisk behandle lidt, da vi kom hjem. Og det betyder rigtig meget, at vi lærer et håndværk, som vi kan bruge allerede efter første kursusdag nærmest. Har du også mere på hjerte end det, du kan præstere med din sundhedsfaglige uddannelse, og har du lyst til at drive egen klinik, så er studiet til senetensbehandler noget for dig. Nøj, hvor har det bare lige givet en kickstart til ligesom at være glad for at være sygeplejerske igen. Det har været stort. Ja. Og det kan absolut anbefales andre. Og det er en god overbygning på sådan en sundhedsfaglig uddannelse. Ikke? Man kommer lidt videre med sig selv, man kommer lidt videre i livet og får at se tingene fra en anden side. Det er rigtig godt. Prøv at løfte benet. Ja. Hvis man undersøger hofteledet, så er det vigtigt at undersøge de forskellige strukturer omkring hoften. Grunden til, at vi går så meget i dybden med de forskellige undersøgelsesteknikker, nu i det her tilfælde er det jo hoften, det er jo, at man skal jo selvfølgelig ikke, man skal jo kunne skelne mellem, hvad der er, der gør ondt. Og det er også derfor vigtigt, at man kan sin anatomi, at I er med på, hvis I undersøger de forskellige strukturer, hvad det er, I har fat i. Fordi ellers så, enten så overser man ting, eller også så, kan man sige, behandler man på det forkerte. Den 1-årige uddannelse til senetensbehandler er en overbyggende uddannelse i bevægeapparatet, men uddannelsen er meget mere end tærpen i muskler, senetilhæftninger og skelet. Som for eksempel her, hvor læsehestene er sendt ud i solen til en 4-benet ven, der skal lægge ryg til denne eftermiddags timer i rideterapi. Det vi kan bruge rideterapi i forhold til vores behandlingsform er også at bruge simpelthen øvelserne på hesten, som I også kender, alle grundøvelserne, som I giver patienterne. Og dem jeg meget bruger, det er jo alle de hesteformsøvelser her, for ligesom at rette ryggen godt op igen. Ikke? Jeg tænker i hvert fald, aldrig har jeg oplevet, og det faglige niveau har været så højt som under den her uddannelse. Jeg har flere uddannelser bag mig, og det synes jeg er så vigtigt. Og det er ikke én, men det har været samtlige. De er simpelthen håndplukkede. De underviser, der er på uddannelsen, og det er fænomenalt oplevelse. Benedikte Ejby er ophavsmanden til senetensbehandling. Hun har gennem det seneste årti uddannet et utal af blandt andre fysioterapeuter, sygeplejersker og ergoterapeuter, som i dag praktiserer i egne klinikker. Senetensbehandling, det er en teknik, hvor man arbejder med sine hænder, det er et håndværk. Man arbejder med strøg på musklerne og finder de muskler, der er forkortet og opspændt og irriteret. Og så lægger man trykket på den pågældende muskels tilhæftning på knoglen, altså på senen. Og det er navnet senetensbehandling. Når man rammer den, så kommer der en respons i nervesystemet til hjernen, som simpelthen får musklen til at slappe af efterfølgende, og så kan den ernæres igen og få blodtilstrømning til, og så retter den sig op og slapper af. Så forsvinder smerterne, og ledet bliver aflastet. Og så er der selvfølgelig nogen, der vil spørge, hvad for mig som kirurg til at henvise til for eksempel senetensbehandling, men det er, at jeg har set rigtig mange patienter med hofte-lyskesmerter, som har været igennem alle mulige former for behandling. De har fået fysioterapi, de har fået blokader, nogle har jeg sågar selv opereret, og så er der stadigvæk nogen, der har kroniske smerter. Og der har jeg oplevet, at patienter, der har været ved senetensbehandlere, de er blevet løftet et step højere. Altså nu har jeg været senetensbehandler i 7 år. Og jeg har aldrig nogensinde fortrudt. Det har været det bedste, jeg har gjort i mit liv. Og det at gå efter sine ønsker og sine drømme, det har verden brug for, ikke? Brug for eksempler. Jamen, jeg kan jo bare sige, at jeg synes, jeg har prøvet meget forskelligt. Mange forskellige kurser, mange forskellige uddannelser. Men det er først nu, at på den her uddannelse, at jeg synes, jeg har fået samlet det hele. At jeg synes, at det giver mening, at den der holistiske tilgang, jeg gerne vil have til livet, at den faktisk at den er kommet til mig i det år her. Og jeg må sige, at jeg har slået en koldbøtte, og jeg skal slå flere, det ved jeg, men jeg må lige tage en koldbøtte ad gangen. Men det er på sådan en positiv måde, hvor man ligesom har sig selv hele jeg med, og jeg er ved Gud blevet et meget mere glad menneske, tror jeg.